I dag har vi lavet en lille vlog. Goddag. Ja, vi går lige rundt og prøver på at hente min hund. Frede! Hvad er det, Frede? Kom til at høre min lille fræk mand. Det blæser af helvedes til. Af helvedes. Halløj, Frede. Hallo. Kom her. Nej, han gider ikke. Okay. I dag skal jeg lave en vlog. Det er fordi, jeg har lyst. Jeg holder familiefødselsdag i morgen. Okay. Frede, kom så her, din fede fægt. Nej, men videre i samtalen. Så må ja. Oh my god. Blå dør kom. Totalt disquieted. Et skinnende ur. Kan I se? Okay, det er sgu smukt. Ja. Ja. Mit værelse. Total awesome. Fodboldfan. Med lille Ronaldo. Masse fodboldspillere. Og så er der den der. Ja, mit vindue. Og der. Nå. Ja. Nå. Jamen, men der er lige en ting. Så går vi lige op ovenpå. Det er sgu meget. Mit spilleværelse. Oh my god. Et fucking fjernsyn. Skal vi snart optage? Ja, det skal vi. Hvad er det næste, vi skal spille? Altså, jeg har en masse babyspil. En famous. Hey. Vi skal da spille lidt guitar. Hvad fanden er det? Nå, det er lige meget. Ja. Men vi ses i næste video. Farvel. Nej, vent. Jeg henter lige min hund, og så siger vi farvel. Der er simpelthen nødt til at komme. Min hund, han skal være med på. Okay, er med på den? Hej, Frede. Nej, Frede. Pis. Lort. Hej, Frede. Ja, kom ind, vi skal ind. Det er de hund. Eller, dygtig der, han sgu ikke. Nej. Fodbold, omgang. Ja. Det er den fedeste hund, jeg har. Og når hun går ud. Skal du på et stykke kamera? Ja, sådan. Hej. Kan du sige farvel, Fred? Farvel. Vi ses.